Hej Roskilde! Velkommen til Byrøjskolen. Kom med indenfor. Hej. Hej Thomas. Er du klar på Roskilde? Ja! Det kan være, at vi skal lave ansigtsmaling på jer. Eller måske en kæmpe stor tegning på et enormt stykke papir. Vi er klar på en masse kreative aktiviteter gennem festivalugen, en hed omgang kludermutter og god gammeldags soundbox. Og så afgør vi selvfølgelig, hvem der kan bunde flest ølbongs fra Thomas' saxofon. Roskilde er stedet, hvor man kan sætte nogle vildt fede stemningsbilleder. Ja, og dokumentere vores tid sammen. Jeg glæder mig vildt meget til at fremkalde vores billeder, så vi kan forene vores festivalsminder som højskole.